man kører ind i noget. Okay, jeg holder armene inden for dørene. Ej, vi skal stoppe. Det tager jo 40 minutter, det her. Jeg tager ikke. Kan I se nogle skuespillere? Nej, så skal jeg stoppe, når det er. Ej, hvor Nu er er det der en godt. bil, jo. Jeg tror, de fanger folk, når man sådan holder i kø, tror jeg ikke det? Jo. At de sådan... Sig, hvis I ser nogen. Ja, og der er en der. Kom ikke ud engang. Nej. Det skal bare bruge jeres til at omfolde sig med møblerne. Kom sådan der. Ej, men jeg står. Ej, hvor hyggeligt hej med dig. Hej. Ej, hvor er det virkelig dejligt. Ja. Var det hyggeligt, eller hvad? Nej, veninde. Ej, det var da godt for, at du sagde det. Det her, det er min fremtid, det kan jeg mærke. Jeg skal søge job her. Ej, hvor lækker hun lige skulle røre ved mig. Ej, hvor klamt. Ej, hvor det klamt, du kommer ind i bilen. Fuck, hvor det Det klamt. var extreme for det. Nu må jeg godt sidde foran, måske. Fordi jeg har plads herom bagved. Jeg synes sgu, det er lidt sjovt, at de ikke skal se kørekort. Ja. Ej, der sidder sgu en bagage. Hej, Mads. Ej, der... Oh my god. Ej, hvorfor nogen, der støtter i radioen? Det er meget kringlet her, hva'? Okay. Jeg tror også, det gør folk, så man ikke kan køre for hurtigt. Jeg føler ikke, jeg kan komme rundt der. Kan jeg det, Andrea? Ja. Ja. Kan jeg? Ja. Rammer jeg ikke? Nej. Er I sikre? Hallo, er I sikre? Hallo? Ja. For helvede, ja. Så er jeg klar til ceremoni om en halv time. Start kop 12. Tak. Oh my god. Gør lidt hurtigere. Meget hurtigere. Oh my god. Ej, nej, jeg havde så meget fokus på vejen, fordi hun ikke skulle ramme det der. Oh my god. Jeg kunne mærke, det lød maven. Fuck, det var sjovt. Det var nok derfor vejen var så... Så I? Så I? Jeg så hende ikke. Jeg så hende ikke, men Andreas skreg først. Nej, Og så går vi fordi jeg havde så meget fokus på, at hun ikke ville ramme det der. Nej, og det er det, de gør. Okay, fuck vejen, han kan bare køre 40 km i timen, mand. Der er noget, der sker lige her, det er jeg sikker på. Okay, okay, det er ikke godt. Der kommer en ud derfra. Ja, ej, hvor er det klamt. Han har oven på bilen. Hvorfor sejler du så langsomt forbi min campingvogn? Vi skal ikke sidde og kigge ind i min campingvogn. Okay. Der kommer endnu derfra. Han var oppe på bilen, Andrea. Det skal da meget godt, at han har lavet dig sejle den båd, hva'? Ja, det må man da nok sige, hva'? Altså, skal man snakke til dem, eller hvad skal man? Jeg forstår det ikke rigtigt. Ej, den første, der tænkte jeg, what the fuck? Ja, men hende den nummer 2, hun fik mig. Nej, Jacob. Nej. Hold op. Hvad der var hen? Hvad er det der? Den er en liv. Kan du se, den kom kom tilbage, den der Var det klamt, det her? Jeg holder øje med alle De kommer ud sådan nogle steder, hvor man ikke tror, de kommer hen. Ja, fordi hvordan spawner han lige oven på bilen? Jeg skal aldrig i Tivoli. Hvor skal jeg hen? Hvad skal jeg lige med det der? Ej, nej, stop. Hej, Vi er ude at køre. måske hen. Bare rundt om hjørnet. Hvor var du ikke så langt?
Hvorfor ikke? Så kommer du ind i en bil. Er det rigtigt? Ja. Nå, så må vi køre ind i en bil, jo. Ja. Okay. Flatter lidt, hva'? Skæfter der smadrer vores dage om dig. Altså, der Det er ser jakker. Nej, det er fuck. Ej, der er... Lige hvor der kommer ind. Ej, altså, Fuck, kom- det er sjovt. lige her, der kommer ind på det der hjørne. Jeg så ham gå. Gjorde du? Ja. Ja, det så jeg også. Altså, jeg kan ikke komme forbi her. Nej, han er væk. Han er Den væk. skal da nok komme. André, hjem. Jeg ved ikke, hvor. Er de væk? Okay. Ja. Ej, så var jeg kraft nummer 2, hva'? Jeg, Det har du ikke lige set komme, hva'? jeg vil godt vide. Jeg vil virkelig godt vide deres teamlunch. Ja. Fordi de kan gøre, hvad de vil. Altså, Jeg tror ikke, de får særlig meget. nej, lige her, lige her. Jeg tror bare, det er dem, der har lyst til at klæde sig ud. Jeg tror, Sofie Nej. Velvild ville synes, det her var sjovt. Ja, det tror jeg også. Hun klæder ligner sig ud dem til jo. dagligt, jo. Ja, hun ligner dem på TikTok. Der kommer en deroppe. Sukkerspind. Nu Der, holder vi stille, nu skal du passe på, ikke? Jamen, vi kan jo ikke køre. Han vil passe på sin bil, jeg skulle ligeglad. husk at kigge bagspejlene. Det er dog ikke for Nej, helvede. sidespejl. Max. Oh my god. Oh my god, Jacob, du er en lille tøs. Prøv at se den der crashed car der. Hvad skete der? Ej, André. Oh my god, jeg drev min fucking Nu skal vi igennem Tivoli. Måske kommer... Måske kommer klovnen nu. Hvilken navn? Du er lige ved at smadre dit hoved op. Den der er klar. Der sker noget her, det kan man ikke. Og klar, Jacob. Ja, man skal bare sidde cool. Hold nu kæft, det kan du da sagt. Du skal være glad for, at man ikke kan åbne din dør, André. Jamen, jeg er lykkelig. Jamen, de gør det jo så indvendigt. Ej, nu peger han på mig. Han skal ikke. Det kan det ikke lide ham. Jakob er meget bange. Nej, hvad mener du? Du sidder meget tæt på mig. Kom nu, Jacob. Der sker ikke noget med ordentligt. Jeg har styr på det. Jeg er klar til at lægge min skalle. Er du okay? Prøv til, hvis jeg kommer til at gøre ind i noget. Kæft, det er koldt at sidde her, ikke? Jeg har det fint her. Ja, der er varme heroppe. Ej, han der der. Ej, prøv at se øjnene. Det går ind. Ja, det er han. Oh my god, jeg tror det. Hvad? Kom. Ham der. Jeg tror ikke på dig. Og det er farligt. Pas på, Jacob, der står en hel masse. Okay. Oh my god! Nej, du var ægte. Ej, han var ikke. Nej, du var ægte. Tror jeg nok? Tror jeg nok? Han er meget. Hvem er jeg? Jeg kan ikke se fra. I lige måde. Her kan vi sgu da ikke komme rundt. Og det er det, de gør. At der er en, der står og snakker med, og så kommer der en bare og skrækker Det kan Andrea. vi ikke. Jamen, det gør ham den anden jo også. Ja, heldigvis kan man køre meget på kobling i den her bil. Ej, hvad er det? Det var der med det. Altså, de må da lige rydde kørebanen, før jeg kommer. Ej, I skærer godt nok meget i mig. Andrea, stop. Du gemmer dig lidt meget, vil jeg godt nok lige sige. Ja, om jeg gør. Ej! Ej! Det er en gris. Det er grisen. Det er Grisling! Ej, hvorfor vil du? Hvorfor vil du det? Hvad? Hvor skinner han jo sådan.
Du er også en snacker. Ja, tak. Du er de fucking indmål, så var der sgu ikke kæft. Hvad siger du og smiler sådan? Det er virkelig lækkert. Tak. Så skal vi videre. Så skal vi videre. Ej, hvor er det fucking godt. Hvad var det, han rørte mig med? Det ved jeg ikke. Fod, eller hvad? Ej, der skal noget her. Nu kommer han ind og hopper ud på Ja, op på taget. Nej, ind i bilen, direkte ind i bilen. Hvor der er nogen, der skreg. Men fuck, der er mange her, hva'? Ja, prøv at tænke, hvor stort det er. Jeg har godt tænkt mig at se det ovenfra. Ja. Prøv at tænke på, at de kun gør det her for Halloween. Altså, Gør de det? Nå, det er ikke sådan noget... Nej, det kan man ikke. Helt ordentligt. Tror jeg ikke. Det er jo normalt cirkusland. Ja, okay. Så kunne jeg forestille mig, siden det hedder cirkusland. Nej, vi rammer det der med rom. Skal du stadig tisse lidt meget? Ja. Eller har du glemt det lidt? Glæt billet. Jeg skal også stadig tisse mig for ordentligt. Jeg skal ikke tisse. Heller ikke jeg. Sådan er det. Men jeg tror, jeg tissede i bukserne, hvis jeg skulle det. Ej! Hvor fik du virkelig? Synes du det? Ej, ja, men Hvorfor skal jeg? ikke? Hvorfor er det kun i jeres side, vi er? Ej, men det er også fordi, hun gør sådan noget med hovedet. Hvorfor er det kun i min tid? Hvorfor er det ikke i din tid, Mads? Jeg tror, de har snakket sammen og sagt, Andrea, hende der. Den der skrigskinken der, hun skal bare skrige noget mere. De kunne se det på navnet, da du bestilte, Andrea. Ja. Kan de komme over hos Jacob? Det er meget sjovt. Men jeg synes, det er vildt, de har alle de her rekvisitter. Ja, Det er jo ekstremt. det er jo så mange lastbiler og campingvogne og alt muligt lort, der bare står. Ja. Jeg har snakket med Jacob, så han ikke ser den komme. Nej. Ja, Messi er den verdens bedste nogensinde. Det er rigtigt, nej. Prøv at se alle de der hvidevarer. Ja, præcis. Det der voldsomt. Det er dyrt, det. Oh my god, jeg tror, der står lige nu, der. Ja, bag hvidevarerne. Hvad der kommer løbende nu? Hvorhen? Ej, det var. Den bamse, jeg skal aldrig prøve sådan en automat igen. Man kan få et pas derinde. Det er kun en time, men 10 minutter. Det er da vildt. Aldrig har jeg set noget. Nå, nu er der en bil der. Okay, Vi, altså, jeg Så synes, nu, Jacob. Nu Hold kommer øje. der en ud af det blå. hold øje. Fortsæt. skal vi køre? Det er også klart, der ikke er nogen vinduer. Jo. Ej, her kan jeg jo heller ikke komme rundt. Kan jeg, Andrea? Jo. Andrea, kan jeg? Det tror jeg ikke, jeg vil lige bakke lidt tilbage. Prøv at tænke, hvis bare gear sad i første gear. Ja. Kom nu. Hej med dig! Hej. Ja, hvad? Jamen, vi er på tur. Nej, det er jeg ikke. Jeg kommer her og brunder min arm. Ja, jamen det gør du da. Kom du ind for at få en lille tur. Du må gerne få en. Hør du hvad? Ej, han smækker med døren. Hvad er det, du laver? Selfie! Hvad er det, du laver? Gør det sjovt, eller hvad? Kom nu! Nej, hvor er det iskoldt, Andy. Ja, jeg er da lige glad. Det er en god video, den der. Ej, der er mange ting her, hva'? Ja, det er sindssygt. Ej, prøv at se. Hvor er det voldsomt. Hey, hey. Jeg synes, det er irriterende, at der er mange vilde lys i sidespejlene på mig. Jeg synes, jeg er meget god til at køre den her bil. enig. Ja, du kører sgu godt, det må jeg skulle sige. Hvad havde du regnet med, Andrea? At du vil gå ud og alt muligt, at du vil skrige så meget. Men jeg synes slet ikke, du skriger så meget. Jeg skal have noget at drikke efter det her. Mads? Og Andrea. Og Annika. Ja. Alle sammen. Ja, tak. Der kommer noget lige om lidt. Oh my god. Oh my god. Jo, hvad vil du lege? Skal vi ikke lege dødslag? Sten, saks, papir. Dødslag. Sten, saks, papir. Dødslag? Sten, saks, Vi papir. leger dødslag. Okay. Ja, det var sgu God da aften. kedeligt, hva'?
I skal jo være med på den. Det er jo det, der er det sjove ved det. Det skal ikke være sådan nogle tabere. Okay. Jeg logger ind. Jeg vil godt lege dødslag. Ja, bare skære med hals over. I skal jo følge med dem. Ja, hun synes ikke, I var... Nej, det er derfor, hun Du skreg! Ja, sorry, men hun kom. Jeg ventede bare på, at der kom en. Ja, Det er min... Balance. Ej! Jo. Hun ser meget vild ud. Andreas, så kom ud og lave Sig det med! Sig det med. Ja, det gør vi også. jeg pisser i bukserne! Nu er vi indenfor. Ej, ja. Prøv at se de der dingler der. Er hende der ikke? Nej. Hun er bundet fast. Prøv at se, Jacob. Oh my god. Jeg troede, den skulle til at springe ind i bilen. Ja, jamen der, ja. Du er fanget! Du er fanget! Han er fanget. Man kan jo se det på ham jo. Ja, prøv at se. Åh, det er godt! Det er meget vildt. De prøver altid, jeg ved ikke, hvorfor den ikke vil. Jeg kommer afsted! Okay, tak. Sofus! Slash! Anne nu. Nå, det er du bud. Skal du råd? Skal du have en god bid? Shit! Jakob, du er bandlyst næste år. Det tror jeg også. Ej, var det klamt. Jeg kunne se en af dem, der var klar der. Ja, Ej, var det klamt. Nej, det er klamt. det er jo det, de gør. Ja, så står der bare 2 klare. Og vi skal bilen, skal dreje. Det er også et sindssygt sted, man skal dreje. Ja. Der skal du ikke bakke ind i sofaen. Det er Alfa. Scotty, kom, Scotty. Rolf. Okay, det kunne du lige huske. Ej, der bliver sindssygt. Sug den Nej, op jeg kan for ikke lide, når hun slap. stønner hende der i radioen. Sug den op for slap. Det lyder det ikke helt som. Nej. Jeg kunne se den derinde. Lejland, okay. Så er det tid til Lejland. Ja. Så må vi se. Se Jakob er allerede klar. Bro, det er så nervepirrende det her. Ej, kan den køre den der bil eller hvad? De skulle holde os længere tilbage jo. Ja. Det er fordi Jakob ikke er sjov nok. Ja, Jeg ved ikke, når Jakob han modsiger dem. Jakob, du følger dem næste gang. Okay. Ej, der kommer en springer på den her! Jeg er en psykopat. Ja, det kan vi se. Ja. Menneske. Og hvad eneste menneske, jeg kommer i vedkommende med. Og hvis I nogensinde skifter mening, så slip ikke noget. Og det er med, at snakke om det. Skal nok ringe 666. Alt forskellige slags. Lækkert. Lækkert. Freaky. Vi har matchet på Tinder. Ej, jeg gider ikke at smage på Jakob, det kan jeg godt mærke. Hvorfor kommer jeg det over i jeres? De er altid over med Andreas. Ja, hvorfor de altid over jeres? Okay, så bliver plads, Mads. Kom. Oh my god. Ej, okay, det bliver du bange over. Men du bliver ikke bange over, at de kommer. Var det det? 40 minutter, vi har været her i 20 minutter. Ej, ja. Hold nu kommer de på skoven og alt muligt. Kan vi pisse her, tror du, Annie? Var det det? Ja. Nej, det Kan er I det bare ikke. gøre Der det på står vej? jo ikke en mand. Der står ikke noget. Okay. Vi skal videre. Det er en prank. Ja, lad os prøve. Ellers er det bare lukket, Andreas.
my god. Det er meget voldsomt. Jeg brændte dit ansigt af, hva'? Ja, tak. Det tror jeg ikke, du er. Jeg brændte dit af også. Nej, tak. Fuck, man. Vi ser en show. Ej, det var sejt. Jeg skyndte mig videre, inden jeg brænder alle sammen. Okay. Tak. God aften. Og der har vi flammekaster. Jeg brændte dit ansigt af. Ja, tak. Men det er også meget ekstremt, at så tager den mod ansigtet, når den kaster noget. Ja, hvis han er jo kommet til at trykke det. Så er det meget vildt, det her musik, synes jeg lige. Men jeg havde ikke forventet, at der stod en der. Det er Nej, godt nok heller ikke. fordi det ligner virkelig slutningen. Ja, det er nok også det, de gør jo. Er der en, der sidder noget med? Ja, der skal ske noget her. Der skal ske noget her. Så nu her. Ja, hallo? Hallo, ja. Ja, vi er jo på tur. Vi er jo på tur. På tur i min fucking have. Ja, Jeg tror, vi er godt. Der er bedre på grund af jer, mand. undskyld. Undskyld. Det er ikke en skide undskyldning, mand. Ja, vi kørte forkert. Du skal sgu da lave hele min grund op. Undskyld. Undskyld, hjælp mig. Jeg siger til dig. Gider du komme væk, inden der sker noget, hva'? Far, kom væk! Hvorfor siger du snakker ikke? du ikke med mig? Som om du vil have grædet Jeg mod kan ikke tage det seriøst. Jeg synes bare, en griner af det, fordi at... Oh my god. Så skal der. Lad være med at skrige! Det bliver bange! Nu er vi slut. Er vi enige om det? Jo, men det er 2 dage. Hvorfor kører han mod os? Det ved jeg. Hallo, du er den forkerte kørebane, mand. Ja, der kommer noget her. Nej, det kan jeg ikke. Kom igen, Mads. Nej. Ej, jeg synes ikke, det var så hyggeligt. Det synes jeg altså heller ikke. Kæft, de nogle tøserøver, man. Bangebukser helt på. Jeg er da ikke en bange på. Især jeg. Mads, du skulle prøve at se her. Du var helt over sidde op på Annika. Tak fordi I gad at se med på dagens YouTube-video. Ja, tak for det. Hvad?